Som fællestillidsrepræsentant står du over for nye typer udfordringer. Dit fokus ændrer sig fra konkrete opgaver i din klub til et meget bredere ansvar, og du skal varetage interesserne for hele arbejdspladsen. Kurset giver dig en grundig indføring i, hvad vil det sige at være FTR? Hvordan skifter du for at være den traditionelle TR-funktion til det mere overordnede arbejde? Her får du et indblik i perspektiver og rammer, som du nu skal arbejde indenfor, og hvordan du navigerer blandt de forskellige interesser og beslutningsprocesser, der nu er blevet en del af din hverdag. En central del af kurset handler om relationer. Som FTR er relationer nøglen til succes. Du lærer hurtigt at opbygge og vedligeholde de rette kontakter, både internt i virksomheden, men også til de eksterne samarbejdspartnere. Vi går i dybden med, hvem de vigtige relationer egentlig er, hvordan du kan styrke samarbejdet med dem, og samtidig så bliver du sikker på dine egne mål og på at blive hørt. Vi fokuserer på, hvordan du leder samarbejdet på tværs af enheder, motiverer dine TR-kollegaer og samtidig skaber fælles strategier. For en FTR er også leder af de frivillige kræfter i TR-kollegiet. Kurset hjælper dig med at fastlægge klare mål og udarbejde en strategi, der fastholder fokus og fører til resultater. Du lærer at planlægge, prioritere og omsætte dine strategier til handling, så du bliver en stærkere FTR. Undervisningen den veksler imellem teori, praktiske øvelser og debat. Så får du mulighed for at afprøve dine strategier i trygge rammer. Med forberedende læsestof, opgaver mellem modulerne, er du godt forberedt, og du får det maksimale udbytte af kursusdagene. Der er også masser af mulighed for at spare med andre fællestillidsrepræsentanter og lære af hinanden. Med det her kursus, så vil du faktisk være bedre rustet til at navigere, forhandle og skabe resultater, der gør en forskel, både for dig selv, men også for dine kollegaer og din virksomhed. Vi ses på kursus. HK. Sammen er du stærkere.